Så er der igen nyt fra Speedwayfronten. Det er nu blevet en søndag, den 17. juni, og vi befinder os på Kærgård Speedway Arena. Der skal køres Kærgård Cup 2018, og den er opdelt i to afdelinger. Første afdeling er for 250cc-kører, og anden afdeling er for 500cc-kører. Det var planlagt, at første afdeling skulle starte kl. 13. Men der skete desværre det, at der kort forinden kom en meget, meget heftig regnbyge, og det skabte unægteligt alvorlige problemer i det banen, den bestemt ikke var egnet til at køre på. Men til de dygtige banefolks ros på Kærgård Speedway Arena, så lykkedes det med meget stor møje og besvær at få skabt en bane, der kunne køres på. Men havde det ikke været for de dygtige banefolks skyld, så havde det bestemt ikke lykkedes. Men tusind tak for det, og kæmpe stort cadeau. Det har I ærligt og redeligt fortjent. Så gør vi her klar til første heat. Og der har vi i rød Rasmus Petersen. Vi har i blå Esben Jerril, i hvid Henrik Lorentzen og i gul Andreas Hvid. Og som det kan ses ude på den lille bane, der ligger der faktisk en del af det overskudsmateriale, der var på den oprindelige 500-250 bane. Og det er simpelthen blevet lagt ud på den lille bane, for ellers så havde det godt nok ikke været muligt at køre på den store bane. Men der blev altså en bane etableret, og efterhånden som dagen skred frem, takket være at de ikke fik mere regn, så blev den da hederlig. Men der var der adskillige af kørende, der havde problemer, hvilket jeg absolut godt kan forstå. Og det var en virkelig heftig regnby, der drev hen over området her. Men det er, som det kan ses, Esben Jerril i blå, der er lagt sig i front, og så ligger i gul Andreas Hvid på anden pladsen, i hvid Henrik Lorentzen på tredje pladsen, og Rasmus Petersen i rød på fjerde pladsen. Og jeg tror nok, det er en bane, der stiller store krav til den enkelte kører, i det han skal holde virkelig fast på speedway-maskinen. Men det blev her en sikker heatsejr til Esben Jerril. Og så rykker vi til heat nummer 2. Der har vi i rød Malte Ulstrup. Vi har i blå Mathias Rix. Vi har i hvid Valmer Pettersson. Og i gul Markus Birkemose. Der sker det, at Mathias Rix udgår af heatet. Og det samme gør i hvid Valmer Pettersson. Der sker yderligere det, at Valmer Pettersson han bliver diskvalificeret. Og det er, som det kan ses i gul Markus Birkemose. Ja, der sker det her, at både Valmer Pettersson og Mathias Rix, de styrter. Og det har nok noget med banens beskaffenhed at gøre. Men Mathias Rix, han forsøger at komme op. Men det lykkes ikke rigtigt, og Valmer Pettersson, han udgår, og det gør de faktisk begge to. Men Markus Birkemose og Malte Ulstrup, de kører videre. Og det var faktisk anden gang, at der var en kører, der væltede det samme sted. Og så kan Markus Birkemose her køre i mål, som vinder af heat nummer 2. Og med Malte Ulstrup på tredje pladsen. Det var lidt af et kaotisk heat nummer 2. Heat nummer 3. Der har vi i rød Andreas Smedegaard. Vi har i blå Jordan Palin, i hvid Mathias Rix. Og så har vi i gul Rasmus Petersen. Men Mathias Rix, han stiller ikke op til start. Så der er kun tre kører i heatet. Og der er det i blå Jordan Palin, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i gul Rasmus Petersen på anden pladsen, og i rød Andreas Smedegaard på tredje pladsen. Altså når der kommer sådan en hæftig regnby som den her, der drev hen over Grindstedområdet, forud var den gået hen over Skærentarmområdet, hvor vi bor, og det var virkelig sådan en regnby, der var vand i, og den skabte unægteligt nogle problemer for kørende.
Og selvom banefondene gør et ypperligt stykke arbejde, så kan de ikke undgå, at der stadigvæk vil være nogle gevaldige udfordringer for den enkelte speedwaykører, for så vidt angår at køre på en bane, der har fået sådan en regnby. Men jeg synes til de unge 250cc køres ros, at de klarede det flot. Men det blev en hissej her til i blå Jordan Berlin, hvor andenplads Rasmus Petersen og tredjeplads Andreas Medegaard. Der kom ind her. Vi til heat nummer 4. Der har vi i rød Esken Jerrild, i blå Andreas Medegaard, i hvid Malte Ulstrup, og så har vi i gul Valmer Petersen. Han udgår og bliver derefter disket, og så trækker han sig derefter fra løbet. Så han stiller ikke op til efterfølgende heat. Men det er, som det kan ses, i rød Esken Jerrild, der er indtaget førstepladsen. Og så skete det her, at det var i gul Valmer Petersen, der styrtede. De har altså virkelig store udfordringer at passere det her første sving. Den har voldt adskillige speedwaykører kvaler her på Kærgaard Speedway Arena. Og det kom den desværre til at gøre for flere af kørerne. Men det er stadigvæk her i rød Esken Jerrild, der ligger på førstepladsen, og Malte Ulstrup i hvid på andenpladsen, og i blå Andreas Medegaard på tredjepladsen. Og det blev den stilling, der var gældende her, hvor kørende kører i mål. Sikker heatsejr til Esben Jerrild. Andenplads Malte Ulstrup. Og tredjeplads Andreas Medegaard. Og så er vi klar til heat nummer 5. Der sker dog lige det, at Markus Birkemose, han tog fejl. Han troede fejlagtigt, at han skulle køre med her i heat nummer 5, men det var ikke korrekt, for han måtte jo køre tilbage til ryttergården på uforrettet sag. Det er jo den slags små ting, der sker. Men i rød, der har vi Andreas Hvid, og vi har i hvid Jordan Palin, og i gul Mathias Rix. Og det er i hvid Jordan Palin, der har indtaget førstepladsen. Og så er der en tvekamp imellem i rød Andreas Hvid og i gul Mathias Rix om anden og tredjepladsen. I øjeblikket, der er det Mathias Rix, der ligger på andenpladsen, og så ligger i rød Andreas Hvid på tredjepladsen. Jordan Palin i hvid, han har taget førstepladsen. Men Mathias Rix og Andreas Hvid, de har en lille intern tvekamp her i gang, om hvem der skal have andenpladsen kontra tredjepladsen. Og det kan jo, ja, så kommer Andreas her i rød, og smutter faktisk indenom Mathias Rix. Og det er blandt andet en af den slags ting, der kan forekomme, hvis for eksempel som i det her tilfælde, at Mathias Rix drifter lidt for langt ud, så kan Andreas Hvid altså lige pludselig smutte indenom, hvad han ret beset gjorde, og skaffede sig der ved en anden plads på bekostning af den tredje plads, som Mathias Rix så fik. Og Jordan Berlin i hvid, han kom ind på en sikker første plads. I heat nummer 6, der har vi rød Markus Birkemose, der, og hvid Andreas Hvid, og i hvid, eller undskyld, i blå Andreas Hvid, og i hvid Andreas Medegaard, og i gul Malte Ulstrup. Og der er det, jeg er jo lige ved at sige næsten sædvanen tro, i rød Markus Birkemose, der har indtaget førstepladsen, og så ligger i blå Andreas Hvid på andenpladsen, og i gul Malte Ulstrup på tredjepladsen, og i hvid Andreas Medegaard på fjerdepladsen. Og man må jo sige, at Markus Birkemose, han kører med en frygtindgydende hastighed. Det er helt utroligt, som han formår at læse banen. Og på den måde er han altså i stand til at skaffe sig nogle hastigheder, som gør, at han i løbet af to omgange, så har han bragt sig et pænt stykke foran kollegaerne i feltet. Det er stadigvæk således, at det er Markus Birkemose på førstepladsen, og så andenplads Andreas Hvid, tredjeplads Malte Ulstrup og fjerdeplads Andreas Medegaard. Og det er Andreas Medegaard, der kommer ind her. I heat nummer
7, der har vi i rød Mathias Rix. Vi har i blå Henrik Lorentzen, i hvid Esben Jarild og i gul Andreas Medegaard. Og så gik starten her til heat nummer 7. Og der er også her en lille tvikamp imellem Henrik Lorentzen og Esben Jarild. Det er stadigvæk Henrik Lorentzen i blå, der ligger på førstepladsen, og så ligger Esben Jarild på andenpladsen. Men så sker der jo desværre det for Henrik Lorentzen, at han får lige åbnet døren lidt for meget hernede i sving nummer 2, og det udnytter Esben Jarild med det samme og bringer sig derved på førstepladsen. Og så nedskubber han Henrik Lorentzen på andenpladsen, og så ligger Mathias Rix på tredjepladsen, og i gul Andreas Medegaard på fjerdepladsen. Men det er en svær bane at holde speedway-maskinen på, fordi den drifter meget let ud. Og det er jo desværre en af den slags, om jeg så måske ulemper, at hvis den drifter lidt for langt ud for en kører, så risikerer han altså, at en af de bagvedliggende siger tak. Der var jo lige åben dør der, så den udnytter jeg. Men det blev en sikker hitsejr til Esben Jarild, andenplads Henrik Lorentzen, tredjeplads Mathias Rix og fjerdeplads i gul Andreas Medegaard. Og så har vi her heat nummer 8. Og der har vi i rød Jordan Palin. Vi har i blå Markus Birkemose, i hvid Rasmus Petersen og i gul Esben Jarild. Og det er jo tre virkelig stærke kører, der her op imod hinanden. Markus Birkemose, Jordan Palin og Esben Jarild. Og igen er det lykkedes Markus Birkemose her i blå at erobre på førstepladsen, og så ligger i gul Esben Jarild på andenpladsen, og Jordan Palin i rød på tredjepladsen. Og så ligger i hvid Rasmus Petersen på fjerdepladsen. Udsigt til, at der sker nogle ændringer, det bliver her en sikker hitsejr til Markus Birkemose. Anden plads Esben Jarild, tredje plads Jordan Palin og fjerde plads Rasmus Petersen. Og så har vi her hit nummer 9. Der har vi kun tre kører, nemlig i blå Rasmus Petersen, i hvid Markus Birkemose og i gul Henrik Lorentzen. Og der er det i hvid. Undskyld. I hvid Markus Birkemose, der har indtaget førstepladsen. I gul Henrik Lorentzen, der har indtaget andenpladsen, og Rasmus Petersen på blå, der er indtaget tredjepladsen. Jeg sidder og læser sådan et håndskrevet manuskript, som min kone har lavet til mig. Det er hun fantastisk god til, men det er jo rigtig gammelt at skrive ned. Altså det her, det er simpelthen skrevet på et stykke papir, og der kan altså desværre ske det, jeg kommer til at flytte blikket fra det ene hit til det andet, så kan jeg nogle gange komme til at sige noget forkert. Men jeg kan jo så kigge op på skærmen heldigvis, der kan jeg jo så se, hvad det er for et hit, vi er i gang med. Det har jeg valgt at skrive, fordi det er en hjælp til selvhjælp. Men det er stadigvæk, som det kan ses, i hvid Rasmus Birkemose på førstepladsen, Henrik Lorentzen andenplads og Rasmus Petersen i blå på tredjepladsen. Og så har vi her hit nummer 10, det sidste, i 250cc-klassen. Og der har vi i rød Henrik Lorentzen, i blå Malte Ulstrup, i hvid Andreas Hvid og i gul Jordan Palin. Og der er jo lidt trængsel dernede i første og i anden sving, indtil køren de ligesom finder, om jeg så må sige, deres plads i porteføljen. Indtil videre, der er det i rød Henrik Lorentzen, der har indtaget førstepladsen, men han er skarpt jagtet af Andreas Hvid i hvid hjelm.
der er det jo vigtigt at holde døren stramt lukket i. For ellers så skal jeg tage meget fejl, hvis ikke Andreas Lied, han forsøger at smutte forbi. Og det var lige netop desværre det, der skete der. Og derved lykkedes det faktisk Andreas Lied at skubbe Henrik Lorentzen ned på andenpladsen, mens Malte Ulstrup ligger på tredjepladsen og Jordan Berlin på fjerdepladsen. Og så kommer Henrik Lorentzen faktisk tilbage og er næsten lige ved at erobre på førstepladsen. Men det lykkedes altså faktisk Andreas Lied at afvise angrebet, og derved kan han så køre i mål, som stikker heatvinder af heaten over 10, og andenpladsen den går så til Henrik Lorentzen og tredjepladsen til Malte Ulstrup og Gud Jordan Berlin fjerdeplads. Det er jo så slut på 250-serien, og så skal der deles præmie ud. Og ja, førstepladsen den går ubetinget til Markus Birkemose. Han har indkørt 12 point. Esben Jerild, han har indkørt 11 point. Og på tredjepladsen Andreas Hvid, 9 point. Hjertelig tillykke med det fantastiske, flotte resultat, og det gælder naturligvis i alle sammen. Og så det allerbedste, det er, at vi var heldigvis forskånet for uheld i større udstrækning. Det synes jeg er dejligt. Kan I alle sammen have en rigtig god dag. Vi ses. Hej hej. Ja, pladsen, det er Jordan Bailey. Godt, drenge.